eller du. Kunne du høre det? Nej. Oh! Den ødelægger blok, den her. Var det vel, eller hvad? Nej, Ogren for helvede. Oh my god, den ødelægger et helt område. Oh my god. Lol, den droppede obsidian. Du fattede ikke lige, hvor meget den lige ødelagde, den der ogre. Den der ene ogre, den ødelagde hele mit landskab. Eller sjovt. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, det var sjovt. Det var lidt drastisk. Nå, ja. Nu er der i hvert fald en canyon midt i mit landskab, men sådan er det.